I næste afsnit af Campingmagasinet, der sætter vi fokus på at blive ferieklar nu, hvor den store sommerferie står for døren. Vi skal blandt andet ud og se, hvilke ting det er, din campingvogn den går igennem for at blive ferieklar. Vi skal også ud og teste en campingvogn og en campingtrækker. Og så skal vi også se nærmere på noget af alt det udstyr, du skal have med for at få en perfekt campingferie. Det er Campingmagasinet her på DK4.